Man skulle tro, at Sony så småt ville skrue ned for blusset på de gode titler til PlayStation 3, nu vi nærmer os udgivelsen af PlayStation 4. Men Puppeteer er beviset på, at de åbenbart gør præcis det modsatte. I Puppeteer spiller du drengen Kutaro, som er blevet forvandlet til en dukke, som derefter har fået reddet hovedet af den onde Moonbear King. The Moonbear King regerer munden med hård hånd og fanger børns sjæle, så det er op til Kutaro at redde verden og de mange tilfangetagende sjæle. Dette gør han ved hjælp af en magisk saks og flere andre magiske redskaber, som han finder på sin vej igennem mange fantasifulde og varierede verdener. Om end det kan virke som en barnlig historie til at starte med, så indeholder spillet flere voksne temaer og et par scener, som næppe vil være passende for børn. Det hele er meget velskrevet, om end spillets mellemsekvenser kan virke lidt lange, selvom de, ligesom resten af spillet, er utroligt flotte. Puppeteer er et platformspil med et twist. I stedet for liv, så er man hele tiden nødt til at være sikker på, at man har et hoved, da Kutaro mister sit rigtige hoved i starten af spillet. Man kan gemme tre hoveder ad gangen, og hver af disse kan låse op for en hemmelighed et sted i løbet af spillet. Hvis man bliver skadet, så mister man det hoved, som man går rundt med, hvis man altså ikke kan nå at samle det op igen, før det forsvinder. Dette tilføjer en grad af strategi til spillet, i det man normalt helst vil gemme de hoveder, som man endnu ikke har fundet en funktion til. Dette er lettere sagt end gjort, for man kan tit være ude for, at man samler et hoved op i en bane, som først skal bruges i næste bane. Flere banerne tager over en halv time at gennemføre, så hvis du bærer rundt på tre hoveder, som du stadig ikke har fundet ud af, hvad skal bruges til, så tilføjer det en god spænding til gameplayet. How far could he get with a puppet's body, a few hand-me-down heads, magical scissors, a knight's shield, ninja bombs and a pirate hook? Selve kontrollen er lidt løs, ligesom i Little Big Planet, men den føles aldrig dårlig. Man hopper og klipper sig igennem de fleste baner, imens man samler ting ved hjælp af ens flyvende medhjælper. Denne medhjælper styres med højre analogpinde, men man kan også bruge en move-controller, hvis man har lyst til det. Jeg synes dog ikke, at det gjorde den helt store forskel. Banerne byder på en tilpas mængde udfordring, så det bliver aldrig alt for nemt. Specielt ikke, hvis man prøver at samle og finde alt. Graden af udfordring skrues en del ned, hvis man er to om at spille. Dette kræver dog reelt samarbejde, så det trækker absolut ikke ned i oplevelsen. Spiller 2 tager rollen som spiller 1's flyvende medhjælper. På den måde kan spiller 1 koncentrere sig om at løbe banen igennem, og spiller 2 kan koncentrere sig om at trykke på alle de interaktive elementer, som gemmer sig over det hele. I scenarierne kan der gemme sig sjove hemmeligheder i form af begivenheder, points og unikke hoveder, så det er tit fristende at trykke på alt. Dette forlænger også oplevelsen, selvom spillet i forvejen er ganske langt. Efter hvert kapitel låses der op for en historiebog, som fortæller nogle af spillets karakterers baggrundshistorier. Disse er flotte og overraskende interessante, så de er absolut værd at se, specielt hvis man har brug for en lille pause fra det til tider hektiske gameplay. Puppeteer er en absolut grafisk perle, og det oser af kreativitet hele vejen igennem. Hele spillet er bygget op som om, at det er et teaterstykke, og måden hvorpå episke scenarier bliver konstrueret er utrolig imponerende. Spillet er farverigt, og stoffysikken er overraskende underholdende at se på, alt imens den ene fantasifulde konstruktion efter den anden bliver fremvist på den lille scene. Udover den smukke musik, kan man under hele spillet høre et publikum sidde og reagere og klappe af de mange flotte scenarier, hvilket hjælper til at hive spilleren helt ind i en illusion om, at man sidder og ser teaterstykke, som foregår i ens tv. Har man et 3D-tv, kan dette bruges til at fordybe en yderligere, da spillet har nogle rigtig gode 3D-effekter. Kort sagt, så er Puppeteers design en af de mest komplette oplevelser, som jeg længe har set, hvor alle elementer arbejder perfekt sammen om at skabe en reel illusion af, at man ikke bare sidder og spiller et spil. Bravo! Puppeteer er et absolut fantastisk spil, som bare understreger, at Sony ikke har droppet PlayStation 3-konsollen endnu. Det er en smuk og udfordrende oplevelse, som ingen spiller med interesse for det kunstneriske og kreative burde gå glip af. Like og abonner på YouTube, og del meget gerne Spilministeriet med dine venner.